Og jeg kan også godt afsløre, at der har været en del snak om det spil, men nu ved jeg godt, at herren der på din højre side, han er ny dreng i klassen, men var det ikke hans mål? Det ved jeg ikke. Jeg har ikke set den endnu jo. Jeg tror faktisk, den rammer stolpen. Du er ellers enormt tæt på stregen, kan jeg afsløre. Ja, men jeg føler lidt, jeg får den viftet ind igen. Jeg tror lidt, den tager ydersiden, men jeg skal lige hjem og se den, før jeg kan svare på det. Jeg går lidt i panik derinde, og jeg ved egentlig ikke, hvad jeg skal gøre. Så jeg stjæler målet, og jeg må have kage med i morgen. Og hvad siger du, Absalonsen? Kan du være i tvivl om noget i den situation? Jamen, nu kender han det til sidst, jo. Han siger, han giver kage, og så ved han godt, han dumme sig. Så det var ikke den fedeste velkomst på. Ja, fordi du har jo også en del chancer, Absalonsen, så hvordan er det, at det ikke er dig, der bliver noteret på den der? Ja, det er jo det, jeg har. Jeg brænder en del chancer også i første halvleg, og så når den endelig er på vej ind i kassen, så kommer der en lille spil lige på samme måde, det er sgu bedre. Men bortset fra det, så bliver det jo til 3 point her, og det er jo lykkeligt for jer at spille. Men hvordan synes du, den nye dreng her, han ellers kommer ind, bortset fra, at han ikke får scoret? Jamen altså, han kommer frem til de chancer, vi skal skabe i de her kampe, og når vi når lidt længere hen i sæsonen, så skal de der også nok komme. Det er jeg ikke i tvivl om. Jeg synes, det var rigtig vigtigt for os at have med i dag, og han har de der kompetencer, som Gilberto også har. Og det var heller ikke hver eneste kamp, han scorede. Så jeg synes, det var en rigtig fin debut, og det bliver rigtig spændende i foråret. Og hvad siger du selv til den, Absalonsen? Ja, det var rigtig fint. Den rolle, jeg spillede i dag som angriber ved siden af en stor, stærk fyr som Toften, det passer mig perfekt, og jeg kan ligge og løbe rundt om ham, jeg kan løbe lidt dybt også, og så har vi nogle gode midtbanespillere, der også er gode til at servicere også dybdeløb, så det var super. Nu plejer jeg jo at sige, at I fodboldspillere, I spiller der, hvor træneren vil have, men er det også i den position, du egentlig føler, der er bedst til pas? Jamen det er det sådan set, fordi jeg har en lidt mere fri rolle, end jeg har på venstrekanten, så det passer mig lidt bedre, for jeg er en løbetype, og det kommer mere til sin ret, når man spiller angriber. Du fortjener kagen i morgen. Tillykke med det.